synes jo allerede, da han ikke i haven af så lå han jo nede i hans aktivitetstæppe. Hvad sagde du? Nogle nice-sokker med, han kan godt passe dem. Han er meget søde. Jeg har lige prøvet dem på dem. Du havde chok på, ven. Men jeg har taget hans strømper, og hans strømper var helt gennemblødte, Anita. Jeg har haft dem liggende i flere år, indtil der var nogen, der... Jeg elsker dem. Ja, jeg har bare glemt at have dem med til næste. Hans strømper var helt gennemblødte. Men de var en lille sko. Jeg kan gøre det hele. Og så Bang, siger det. det er jo gode nok til vind, så jeg også kan tage med. Er det så nogen her, der har kigget på? Så har jeg fået sådan nogle her. Ja, der lå jeg. Er det de rigtige, eller? Det er mig. Nej, det kan jeg heller ikke. Ikke alt. Ikke alt. Han er ikke skør, med. De vil smage dem. Nej, Han har jo også købt. overhovedet ikke. Det må vi både se, om den skal Jeg gøre fik sgu da varmen. Og Michaels arbejde. Han er jo En af dem, der har givet ham dem. ja, det vil godt rundt snakke om. Hvad størrelse er det? Jeg tror, det var på 20. Så må det være fordi, det var den fysiske udfordring. Hvor er det sødt. Og er det mine sko? Ej, det er næsten det samme med de der puder, ikke? Er det mig sko, eller hvad? Hvad synes han om Mila? Hvad var det, han skulle med? Lover, så han altid på sin sko. Hvad synes han om Milas små? Hvad nummer bruger Mark? Jeg kan ikke godt få joggingbukser på. Så har vi det. Hvad synes Mark om den? Hvad nummer bruger han, Mark? Mark, det er... Der er lavkage nu. Det glæder mig til. Det ser store ud, synes jeg. Verdens bedste lavkage. Og 41, det er jo heller ikke ret meget. Ja. Ja. Nej, den er i 8 måneder gået med Det hver er ikke dag. joggingbukssko. Han var Kan du se helt det? gennemblød. Hvad skal han der med vaskemaskinen? Nej, han synes Ham Jonathan Jensen, han bor 41, 42. det kan jo godt betale sig, når han tager sig. Hvad er det, han er en 12? 12, 11 eller 12. Jeg har kun givet 100 kroner for Mila. Ja, du er jo heller ikke ret store fødder, Finn. Ja. Nej, mig. Det kan jo heller ikke betale sig, når de var... Nej, det er jo... Det er da fundet, fordi dem brugt ikke, men man kan se, at de bliver brugt. Altså, det er ikke sådan, der er udfordret. Han har brugt dem hver dag i 8 Det er 12 år, så bruger en af 42. Så kan man Ja, men jeg kan huske Jonathan, det Ja, også han får så varme. Han har nogle kæmpe fødder også. Niklas, nu har vi planer om at få noget. Og han bruger en 48 eller sådan noget i dag. Sorte bukser der Men med. han er jo også stor. Det er her. Det vil være hans strømper. Kom, Basse. Så skal vi synge fødselsdagssang. det var bedre tøj, det der, hva'? Ja. Der var en ballon.